Arne Juhl, du er skipper her på det gode skib af gave fra Mariager. Der står Frydsberg Efterskole på den. Hvor kommer de ind henne? Jamen, de kommer ind af en del af vores lokale foreningsskib her. De er hjemmehørende i Mariager, det har vi også. Og de deltager i alle mulige andre foreningsaktiviteter i Mariager som skole. Det er ligesom deres profil, de vil gerne være en del af lokalmiljøet. Og vi synes jo, det er alle tider, så kan få skabt interesse for skib. Og for den kultur over de gamle træskibe her, som blev præsenteret så flot under Limfjorden rundt her. Og vi netop kan komme ind og så sige, at det kan være en del af vores forening også, så vi kan få skabt noget fokus på det, men også samtidig, at vi kan få foreningen til at fortsætte mange år fremad, for I unge kræfter, de blev jo også ældre, og vi andre, vi blev jo ældre, og nogen skal tage over. Så vi synes, den kombination af at være lokale foreninger, og så også arbejde sammen med dem omkring os, det er jo altid os. Sejler I så med dem en gang imellem? Ja, vi har træningssejladser med dem, og vi har også lige op til sådan Limfjorden rundt, hvor det kræver lidt ekstra, så har vi en uges træningssejlads med delvis foreningsmedlemmer, andre foreningsmedlemmer, og så nogle af de elever fra skolen, som har valgt at sige, at vi vil gerne være en del af det. Så vi træner ret massivt, og når vi kommer hjem, så fortsætter vi en aftensejlads om ugen, hvor det er åbent både for dem, men også for øvrige foreningsmedlemmer. Er de med her så? Foreningsmedlemmerne? Nej, eleverne. Eleverne de er med her nu i den her uge, ja, som del og på lige vilkår af alle andre foreningsmedlemmer. Men det er jo selvfølgelig klart, at vi er jo også fokus på at få samtømret dem, der vælger nu de unge, blandt nogle af os lidt ældre, så at få et godt fællesskab og ligesom at se, få lavet koblingen, ikke også? Og det fungerer rigtig, rigtig godt, og så ser det jo også andre skibe, hvor der er både unge og ældre, og der er en del af hele fællesskabet og de ting, der foregår i programmet under sådan Limfjorden rundt. Så der er også skib og labskovs til eleverne? Det er der i den grad, og skibsvandring op i Løgstør med Peter Lett og så videre, er de med i hele programmet. Så de er med på lige vilkår, og på lige vilkår ombord, de er foreningsmedlemmer i skibet, på lige vilkår med skiberen. Hvad er det for et skib? Jamen skibet det er en gammel fiskekutter, en nordsøkutter, som er ombygget til galease. Og som i dag fungerer som foreningsskib, og med bagland faktisk Blå Kors Danmark, de har rød og panthaver for os, og en del af det, fordi vi gerne vil også være med til at gøre fokus på socialt arbejde udadtil. Så vi prøver sådan ligesom at være brede og fortælle den gode historie og give åben for, at så mange som muligt i den brede skar kan være en del af foreningsliv, og måske også fokus på dem, der har det lidt svært i livet indimellem. Hvor gammel er skibet? Skibet det for 42, bygget under krigen, og der er en interessant historie. Jeg har faktisk fået den ære og stået på en af de fiskere, der var med under krigen, hvor de har sejlet jøder til Sverige, hvor han fortalte meget gribende historie med tårer i øjnene osv. Så man kan sige, det er jo ikke nyt, at den har arbejdet i en social profil, kan man sige. Men det er lidt sjovt for historien, delvis for fiskekutter og til den, så egentlig går ud af fiskeriet og går halvt i forfald og bliver så overtaget i det liste, der får ideen om. Det er jo også i fuldtåndstankernes tid dengang, at vi skal bygge et skib om og gøre noget for unge osv. Og den ene har bevaret den profil hele vejen igennem, at vi vil gerne sætte fokus på at gøre en social forskel. Og det prøver vi, der kommer navnet også. Det betyder guddommelig kærlighed. Det er græsk. Og det er jo det, der. Det er jo ret svært at leve op til, kan man sige. Men vi forsøger at prøve at rykke ud og gøre en forskel for mennesker, og alle er velkommen. Det er ikke reserveret til en bestemt gruppe. Alle kan komme og være en del af foreningen her. Tak. Struerkalenderen, den er ved at være der. Ja, altså den udkom jo i juni måned. Og den er jo kommet i stand på den måde, at Ulla, som har lavet alle akvarelmotiver, og mig, som har lavet musikken, vi måtte jo simpelthen til at ud og finde alle midlerne til den her struerkalender. Det var vores gode idé, synes vi. Og så håbede vi jo egentlig, at Struer som Lydens By også ville gå ind i projektet. Vi har så fået støtte fra Erhvervsrådet i Struer Kommune, men ellers så har vi faktisk selv været ude
Ulla og mig at finde 150.000 til det her projekt. Og det lykkedes os så på 4 måneder at finde alle midlerne til det. Og kalenderen den fungerer jo på den måde, at der er et flot motiv for hele Struer Kommune. Her der ser vi for eksempel et motiv hernede fra havnen, og det er malet her i foråret, for vi kan se, at værftet er kommet på os. Og der ligger blandt andet, Marilyn Anne ligger i havnen på det tidspunkt også. Det vil sige, at der til hver måned er et motiv, der ligesom passer til årstiden og stedet. Simpelthen. For eksempel her til motivet, vi lige har set, der er det så en sang, der hedder At sætte sejl. Og det er jo den måde, som projektet er skruet sammen på, det er det, at der til hver måned også hører et stykke musik, fordi nu er Struer jo lydens by. Så for eksempel At sætte sejl, det skal være shantykoret, som kommer til at synge den sang ind. Fordi vi har godt nok den fysiske kalender, men til den fysiske kalender her hører der også et website, som hedder www.struerkalender.dk. Og der kan man så gå ind og høre sangene. Så i slutningen af oktober måned, der skulle alle sange være sunget ind af forskellige kor i Struer Kommune. Vi, for eksempel Thyholmerkoret, kommer til at synge en sang. Det store kor, som hedder Syng dig glad, skal synge en sang. Så der er Shanti-koret skal synge, for eksempel den her At sætte sejl. Og så er der også nogle børn, som skal synge nogle børnesange, fordi der er også 2 børnesange i kalenderen her. Men foruden at der er de flotte akvarelmotiver, og der så også er sangene, så nede i bunden af kalenderen, der har Jesper Bækgaard fra Struer Museum beskrevet lokaliteten historisk. Og over til venstre, for eksempel, hvis vi tager den her At sætte sejl, så er der fjordkultur, så har de beskrevet, jamen, hvordan bruger vi så området også i dag inden for fritidsinteresser. Så for eksempel her er det så fjordkultur, jeg kan prøve at finde en måned, som er... Jeg kan lige tage for eksempel motivet her fra Toftum Bjerge. Der er det så paraglidere, der har beskrevet, hvordan de bruger området. Og det, der er lidt fantastisk, det er, at man som herboende struerbo måske også godt kan få noget yderligere ud af den her kalender. Fordi eksempelvis vidste jeg ikke selv, at Toftum Bjerge er så berømt ude i Nordeuropa for lige præcis området til at kunne paraglide. Men det er faktisk sådan, at det egentlig forholder sig. Og så er der historien om paragliderne på bagsiden af kalenderen, eller af bladet. Jeg prøver lige at tage en anden en, for eksempel. Jeg tager lige Venø her. Okay. Marts. Ja. Marts er eksempelvis Venø. Og så er det Venø Efterskole, som så beskriver, hvordan bruger vi farvandet lige omkring Venø, som for eksempel et fantastisk surfområde. Så der har Venø Efterskole så beskrevet, hvordan kan vi bruge havet lige omkring Venø. Og hernede der fortæller Jesper Bækgaard så om Venø også historisk. Jeg kan lige tage et andet sted også, for eksempel et meget fint sted, som jeg også selv synes er rigtig fint. Det er Grisetorvet. Her har vi Grisetorvet. Med det rød-hvide fyrtårn? Ja, lige præcis. Jo også et meget kendt sted inden for Struer Kommune. Og der er det så en lystfisker, som fortæller om, hvordan det er at være passioneret ørredfisker. Og hvordan, fordi der er jo det ved det, at den her kalender, den har jo så, som sagt, den fysiske, altså det er den fysiske kalender, men webstedet, 3xw.struerkalender.dk, der er det jo faktisk også oversat til engelsk og tysk, så man kan også sige, at det egentlig er en turistbrochure også, kan man godt kalde det, ikke også? Ja. Og så ligger den blandt andet også ude på campingpladser, hvor den kan købes, og der er der så også, der medfølger også en række postkort, som man kan sende fra Struer Kommune. Så på den måde får den også noget reklameværdi på den måde. Og det er, om jeg så må sige, en evighedskalender. Den kan bruges år efter år. Det er det, den kan, fordi så man skriver sin families mærkedage ind i kalenderen. Så da vi jo ikke regner med måske at få den solgt oplaget, det er på 2.500 eksemplarer.
vi var jo rundt og stemte dørklokker til projektet her, cirka 150 steder. Og alle dem, som så har sponsoreret til kalenderen her, de aftog et vist antal kalender i forhold til det beløb, de har sponsoreret. Så forlået, så kom vi af med 650 kalender. Og selve oplaget, det er på 2.500 kalender. Og vi har måske ved at have solgt omkring de 1.000 nu. Så det går fremad? Det går fremad, ja. Men vi ved også godt, altså vi skal ud og... Så, det er ikke sådan bare lige, vi kan sige, at det, den er solgt i løbet af nogle måneder. Vi, for eksempel til jul skal vi være repræsenteret nede på Gimsinghoved, hvor der er deres årlige kunstnermarked. Og der vil man så også kunne købe den. Men den kan jo købes ved Bog og Idé og ved forskellige købmænd, både på Thyholm og i Jerm og i Humlum og Bog og Idé, hvis jeg nævnte det. Men det er... Så altså her i lokalområdet kan man simpelthen købe den. Kan du ikke lige nævne hjemmesideadressen en gang til? Det vil jeg gerne gøre. Jo, altså den fysiske, det er den her kalender, men hjemmesiden det er 3xw.struerkalender.dk. Og som sagt, i slutningen af oktober måned, så vil alle sange kunne høres på den side. Tak skal du have. I har sendt projektet videre til Home, som er ude med en såkaldt Home-pris. Hvad går det ud på? Jo, en dag jeg var ude at køre i min bil, så hørte jeg i radioen, at Home hvert år laver noget, der hedder Home-prisen. Og det går ud på, at man kan indstille lokale projekter, som man har lavet i sit lokalområde, til den her Home-pris. Og vi tænkte, Ulla og mig, at den kunne godt gå ind under beskrivelsen af formålet for den her pris. Så vi har nu sendt både den fysiske kalender ned til Homes, det er i Åbyhøj i Aarhus, det udgår fra. Og så er det også nomineret på Homes såkaldte hjemmeside til det projektbeskrivelse om Home-prisen. Så der vil man kunne gå ind og så stemme på det her projekt her. Så det er tre, jeg tror, hvis man bare googler Home-prisen 2017, så vil man kunne finde det der. Ja. Og så er det vigtigt, at folk forstår, tager sig sammen og stemmer. Ja, det ville godt nok være skønt, hvis vi fik sådan en, hvis vi kunne gå hen og vinde sådan en pris. Der er det ved det, at Home, de udnævner første og anden prisen selv, men så kan man som, hvad skal vi sige, ikke publikum, men jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det. De kan gå ind og så stemme på projekterne også. Og der er der sådan en speciel pris, hvor det er publikum, der har udnævnt et projekt. Kim Høfler, som turistchef i byen, så er du tæt på Limfjorden rundt. Hvad betyder sådan en salads for Struer Kommune?
Det er jo med til at sætte Struer Kommune på landkortet, i og med, at det er Nordens største sejlskibsarrangement, der kommer hertil med 63 skib. Og samtidig så har vi jo en eminent mulighed for at profilere Struer over for søsportssejler, og vi skal tænke på, at vi har den vestlige del af Limfjordens største lystbådehavn. Så det er simpelthen en win-win-situation at få sådan et stort arrangement hertil, så det er vi meget glade for. Og det er jo rutine efterhånden at få det her til. Det har været her mange gange, så arbejdet, det klarer de efterhånden selv. Jamen, der står nogle eminent dygtige folk bag det her arrangement, og det vi skal tage os af, det er jo hvad der sker på havnen. Og vi forsøger ikke at lave det til en rutine, vi forsøger hele tiden at udvikle os fra år til år for at skabe noget nyt, så at folk også synes, det er interessant at komme herned. Og det er jo, nu vejret er ikke med os i dag, men det har det været de foregående år, og det er jo fantastisk at se de her store sejlskib komme hertil. Tak for det.